Det er det værste ved at filme, man kan simpelthen ikke følge med i det. Ja, det er fandme ikke ret mange. Så må du gøre det for noget, han har lovet mig. Det er også derfor, jeg har lavet den aftale med i dag. Nej, det er så meget. Nej, jeg har også nogle, der er mange, der er interesseret i på privat, så det er bare... Ja, altså det første, der kommer og giver mig penge, det er ja, så er det lidt for Det kan jo ikke det. Det er meget godt at stå, for så kan jeg få den derude, og her ja, så kan du også følge lidt til siden. Ja, det er nok vist. Det kan jo ikke nå. Her var det. Det så du i hvert fald ud til. Nej, vi drikker da ikke for at tænke. Nej. Men det skal ikke under. Ja, det kan jeg så også. Ja, det gør vi også i midterplads. Det blev lavet op til det der med, fordi så kostede det nogle point for hver af de pinde der. Fang op for at komme, så kostede det hele. Jeg brugte en helt vinter for at lave det. Sådan. Godt, Michael. Ingen nummer mere. Nej, han sagde bagefter. Ja, det er bare, jamen jeg tror, jeg bare kan få Burgeren, de er fine. Nej, det gør du ikke. Du gad ikke mere. Nej, det er ikke rigtigt.
sidder her. Ja. Jeg plejer altid at det viser sig, at det skal man betale mere for, hvis man bliver til konkurrence. Ja. Og temmelig overraskende. Ja. Prøv at høre, hvis det skal være nærmere, så er det være om muligt komme ud med et kælde på den. Det havde jeg ikke forventet. Derfor var jeg sådan set. Det havde jeg nok langt over. Ja, for der var jo ikke noget til andre. Det har aldrig været noget. Jeg skal ikke lige være medlem, inden du kan slå med. Nej, jeg ved faktisk fra politiet. Og Jan, han skal nok holde mig derinde. At det er meget nemmere. Jamen, er det også rigtigt? Ja. Så laver vi os egen vand. Ja, ligesom i dag. Goddag, chef. Nu er jeg kommet hjem. Tak. Det bliver dyrt. Og flot areal. Ja. Jeg må give hunde op på sporene. Ja. Michael Glamsø med Issy Joy von der Abayo Homer. En rigtig dejlig hund at følge herude. En hund, som også er godt i hånden. En rundering, som den kommer hurtigt over til første skjul og ganske tæt rundt om. Kommer derefter med højt tempo over til anden skjul. Øvelsen er fortrændelig. Den er tæt, den er pågående.
kunne i halvskævning være en detalje mere energisk. Den har en ganske let berøring på ærmet derude. Den har også et enkelt gang, hvor den lige stikker hovedet lidt ud til siden, der kunne den holde fokus lidt bedre. Men ellers rigtig flot. Den kommer flot på dit udkald og sætter en korrekt grundstilling. Et stort SG for øvelsen. Den følger dig helt korrekt ud til afdækningsstedet derude. Den kommer meget hurtigt ud til figuranten, så der har et dejligt dybt greb, arbejder effektivt med figuranten. Slipper korrekt og bevogter korrekt. Øvelsen er et fortrindeligt. Afværelser af overfald kommer hurtigt og effektivt ind i konfrontation med figuranten. Også her bliver det sat et passende dybt greb. Kunne her gøre sig lige en detalje tungere for at fastholde ham til stedet, men det er absolut i småtingsafdelingen. Den slipper korrekt i bevogtningsafdelingen. Der har den sådan lige den skule lidt ud til siden, men det er ikke noget, det skal trække det ud af fortrindeligt. I det lange arbejde, den følger der korrekt ned til udgangspunktet dernede, ser korrekt i grundstillingen, kommer med meget, meget høj fart op ad banen, går også fuldstændig lige igennem konfrontationsfasen. Skrevet, det er rigtig, rigtig super flot måde, den går igennem konfrontationen på. Lige en detalje fastere greb i starten, men ellers rigtig flot arbejde. Kunne her lige gøre sig en detalje tungere, der skal stoppe figuranten. Så har vi desværre i bevogtningsfasen, hvor den har en ganske let berøring op på figuranten, hvor den lige på for lidt til ham. Det gør til, at vi kommer ud af det fortrindelige og ned i et SG. Sammenlagt så kommer vi også ud af det fortrindelige, og det bliver til et SG og 95 i dag. Flot, Michael!